Videoaflevering om organisk kemi, Anton Østergaard Thorsen, 2. MX. Formålet med øvelserne i den her videoaflevering, det er at se forskellige organiske reaktioner og at observere, hvordan forskellige organiske reaktioner udspiller sig. Den første øvelse hedder substitution i heptan. Og det første man gør i det her forsøg, det er at man i 2 reagensglas hælder ca. 2 ml brun vand. Og her tilsætter man så 2 ml rensebenzin, og der sættes en lille prop på. Og det er vigtigt, at den her prop den sættes løst på, for ellers kan der blive dannet et lille overtryk, og hvis det danner for meget overtryk, så kan glasset altså eksplodere. Når man blender de to, så ser man, at de to væsker skilles. Nederst her kan man se brunvandet, som har sådan en klar orange farve, og det øverste har en mere sådan en klar farve, grov grumset-agtig, som altså er rensebenzin. Og man kan sige, at der er 2 faser. Der er en vandfase nederst, og så en rensebenzinfase øverst. Og grunden til, at de ikke blandes, det er fordi, at vandet nederst, det er polært, og rensebenzinen øverst, det er upolært, og derfor blandes de altså ikke. Og begges polaritet er naturligvis bestemt ud fra deres elektronegativitet. Derudover så ved vi, at rensebenzinen, den ligger øverst, på grund af, at dens densitet er lavere end brunvandets densitet. Lige nu der befinder dibromen sig altså nederst i det vi kalder for vandfasen. Step 2, det er altså at reagensglassene de rystes. Når det rystes, så bliver det øverste lag en tynd rød farve, og det nederste bliver sådan tisgulagtigt, og jeg har desværre ikke et billede af det. Men grund til at det bliver skiftet farve, det er altså fordi der sker det er at dibrom nede fra vandfasen bevæger sig op i rensebenzinfasen. Og det gør den, fordi at både dibrom og rensebenzin de er upolære, og de kan altså derfor blandes. Men der vil altså stadig befinde sig en smule dibrom nede i vandfasen nederst, og det kan ses på, at der stadigvæk nederst er en smule gul farve. Nu skal det ene reagensglas så placeres i stærkt lys, mens det andet skal pakkes ind i sølvpapir. Så efter en halv times tid, så skal den i sølvpapir udpakkes. Når man ser de to, så kan man se, at vi har den til højre herover, som den der har stået i sol, hvor øverste lag er gennemsigtig, og nederste lag det er sådan mere hvidvinsfarvet-agtigt. Og sølvpapir, her bør der egentlig ikke ske nogen ændring, men vi kan se lige nu, at den nederste er sådan lidt hvidvinsfarvet, og den anden er sådan lidt mørkere hvidvinsfarvet. Men i princippet så bør der egentlig ikke være sket nogen ændring. Men det kan være fordi, at det er blevet, på trods af at være pakket i en sølvpapir, så kan den være udsat for lidt sol, hvis vi ikke har pakket reagensglassene godt nok ind i sølvpapir. Men som vi kan se i den, som er blevet påvirket af sollys, så er der ændring i farven, der indikerer, at der er sket en kemisk reaktion. Og det der er sket, det er en substitutionsreaktion mellem brom og hydrogen i rensebenzinen, som altså er sket ved hjælp af lys. Og det kunne en substitutionsreaktion kunne blandt andet se sådan ud, så vi har noget etan her, som bliver dannet, som går sammen med noget dibromid, og ved hjælp af noget lys, så danner vi brometan og hydrogenbromid. Hvorimod at ved ingen påvirkning sollys, altså den var pakket ind i sølvpapir, der sker altså ingen ændring, da der ikke kan forekomme nogen substitutionsreaktion, hvis der ikke er noget sollys. Det næste trin, det er at man skal tage det reagensglas, der har stået i lys, og så hælde indholdet op i et 5 ml bæreglas. De to faser skal så skilles af ved at suge den øverste fase op med en plastpipette, og den øverste fase skal så kasseres. Og så skal man måle og notere pH-værdien af den nederste fase. Og den nederste fase, som vi kan se på det venstre billede, den har vi så smidt op i et 5 ml bæreglas, og så har vi dyppet et stykke pH-værdier derned. Og vi har vurderet, at som på billedet til højre, at pH-værdien ligger cirka mellem 1 til 2 baseret på farven. Hvis man svarer på hvilket opløsningsmiddel der er tilbage i reagensglasset, så kan man sige, at det er benzin, der bliver fjernet, da den er øverst, så brunvandet er tilbage, og den er i vandfasen. Men grunden til, at der er så høj pH-værdi, det er fordi, at syre har et højt indhold af hydroner, og det er på grund af, at hydrogenbromid det er polær og vandrer ned i vandfasen, altså den nederste fase, og der vil den så blive opløst til hydroner og brintioner, og hydronerne giver altså den lave pH-værdi.
Næste trin, det er altså, at man i opløsning af i reagensglasset, ikke det 5 ml bæreglas, vi havde før, men i det reagensglasset fra 2 trin siden, der tilsætter man et par dråber sølvnitrat opløsning, hvor man bruger en plastpipette. Og det der sker, der bliver dannet sådan en grumset hvid masse på bunden, en fast masse, og så en klar masse sådan, for oven, eller en klar substans for oven. Det der sker, det er en fældningsreaktion, hvor sølvnitrat bliver opløst i sølv- og nitrationer, og sølvionerne går sammen med bromidionerne og danner sølvbromid, som er et salt, som vi kan se på reaktionsskemaet til venstre, hvor sølvionerne og bromidionerne går sammen og danner sølvbromid. Nu går vi videre til den næste øvelse, som hedder addition med cyklohexen, hvor man i et reagensglas hælder ca. 1 ml brunt vand, og så tilsætter man ca. 1 ml cyklohexen. Derfor skal man ryste glasset og beskrive, hvad der ses. Først så ser vi, når vi hælder de to sammen, at øverste lag er gennemsigtig og nederste er orange. Og når man så ryster, så bliver øverste lag sådan grumset hvid og nederste lag gennemsigtig. Og det der sker, når man ryster glasset, det er, at dibrom fra brumvandet, det går op i cyklohexen på grund af polariteten, som forsøget før med rensbenzil og brumvand. Og her vil dibrom altså reagere med cyklohexen. Og den her reaktion, den kræver ikke lys, fordi at her er tale om en additionsreaktion, så dobbeltbindingen i cyklohexen, den vil blive brudt, hvilket også frigiver meget energi. Men her får vi så det her reaktionsskema. Det er dog ikke C6H12, kan jeg se, det er C6H10, hvor cyklohexen det går sammen med dibrom, og så danner det bromcyklohexen, som er altså C6H9Br, og noget hydrogenbromid. Altså en additionsreaktion. Næste forsøg, det var så undersøgelse af bindingsforhold i olie. Og her skal man opløse 1 ml spiseolie i 5 ml rensebenzin i et reagensglas i et stenskab og tilsætte 5 ml brunt vand. Så skal man sætte prop i glasset og ryste og beskrive, hvad der sker. Det vi ser først, det er, at øverste lag, det er rensebenzin, som har sådan oliefarvet, oliefarvet, og brunt vand, det er nederst og orange. Når det så rystes, så øverst er der sådan en mælkeagtig farve, og i midten er der sådan nogle klumper af olie, og bunden det er der gennemsigtig. Og vi kan så se, efter rystet, at på grund af farveændringen, så er der altså sket en reaktion. Og der sker her en additionsreaktion, når der rystes. Men da vi ved fra det første forsøg, at rensebenzin kun indeholder alkaner, så må olien indeholde en eller anden dobbeltbinding. Og for at en additionsreaktion kan finde sted, så ved vi altså, at dobbeltbindingen her er blevet brudt, og brom sætter sig fast. Så det er altså en additionsreaktion, der er sket. Det næste forsøg, det er undersøgelse af forbrændingsreaktioner. Her skal man placere et dillåg omvendt på en dil, der sådan er placeret under et udsug, og så skal der overføres 5 dråber heptan til låget og antænde det med en tændstik. Man skal iagttage flammen og notere dens observationer. Og derefter skal man gentage eksperimentet med 5 dråber hex 1,1 og iagttage flammen og notere ens iagttagelser. Og vi starter med afbrændingen af hex 1,1. Så ser man en større flamme i en 30 sekunders tid, men det der sådan er bemærkelsesværdigt, det er for meget sort røg, der kommer af det. Den sorte røg, det indikerer, at der er en ufuldstændig forbrænding, og der er nogle andre stoffer på spil, end der vil være en fuldstændig forbrænding, hvor der kun bliver dannet kuldioxid og vand. En ufuldstændig forbrænding med hex 1,1 kunne blandt andet se ud, som det gør her. Og vi har hex 1,1, der går i forbindelse med noget ilt i luften, og danner kuldioxid, vand og noget overskydende carbon. Og det er altså den her overskydende carbon, det her restprodukt, som danner den sorte røg. Hvis man så ser ved afbrænding af heptan, så ser man igen en meget normal flamme i en 10-20-30 sekunder med højde på et par centimeter. Men hvad der sker her, det er der så ikke nogen sådan bemærkelsesværdige sort røg. Og vi konkluderer derfor, at der ikke er nogen der ikke er nogen restprodukter, og derfor er tale om en fuldstændig forbrænding. Og hvis vi ser på reaktionsskemaet her, så kan vi se, at heptan går i forbindelse med noget ilt i luften, og danner kuldioxid og vand. Og det var så samtlige øvelser omkring organisk kemi.